15-20 km fra den polske grænse. Der er vildsvin, kronvildt, selvfølgelig råvildt. Virkelig, virkelig lækkert terræn. Og ja, fantastisk morgen med tåge og det drypperne fra bladene. Små regner lidt. Spændt på at se, drevet går i gang her om lidt. Så har vi 2 timer, hvor vi står på. Jeg er virkelig, virkelig spændt på at se, om vi får noget at se i dag. Ligesom man kan se, så er det meget tåget diset, og jeg havde haft en ræv, der kom ret tæt forbi, som jeg opdagede for sent. Og den smuttede direkte over her, og der var den simpelthen for langt ude og i fuld løb, da jeg fik riflen op. Lidt tid efter, der kom en af hundene drivende med en kronkald, og den havde faktisk en rigtig god retning, og så fik den skrået gennem skoven. I den retning kan jeg ikke skyde med naboposten. Og da den så kommer ud over den åbne eng her, der løber den væk. Så det skulle blive et meget baglig skud, og så den chance, den turde jeg ikke tage. Så pludselig her, ud i det blå, der lyder nogle skud over fra naboskoven. Der kommer det her krondyr, så løb den lige mod mig her. Og jeg får afgivet et skud først, og den tegner, men den løber videre. Så skyder jeg et andet skud, der er lidt bagligt, og så stopper den op herude. Så et kronhjort kom lige forbi her, og her afgav jeg et skud. Her afgav jeg et andet. Og den ligger herude i disen. Thank you.